Jamen SSP-samrådet, det er jo et sted, hvor jeg kan hente noget viden, noget evidensbaseret viden. SSP-samrådet for mig, det betyder jo, at vi har en organisation, der sådan samler de fælles tråde. Og det betyder så for mig selv i vores lejerkommune, at vi så praktiserer SSP-arbejdet markant tydeligt i hele kommunen, ikke? Ja. Jo, med SSP-samrådet betyder rigtig meget i min dagligdag. Det er hele det netværksarbejde, vi udøver, også set med et politisynspunkt eller synsvinkel. Og det er alt på omega for det samarbejde, der er mellem politi og kommunen, i hvert fald når vi taler børne- og ungeområdet og den tidlige indsats. SSP-samrådet er jo en samling, en forening af alt det SSP-samarbejde, der foregår i kommunerne i hele landet. Og personligt, jeg sidder jo som listformand i Kreds Nordsjælland, og jeg har haft rigtig meget gavn af det netværk, der er samlet omkring hele samrådet. Altså, vi har jo en grundlæggende holdning i SSP-samarbejdet, ja, som er, at copyright, det betyder ret til at kopiere. Og det betyder i bund og grund, at der er ikke nogen, der skal have patent på en særlig god løsning. Så det er meget hurtigt at mobilisere noget viden og noget erfaring fra hele landet og få det til at blive til et nyt tiltag. SSP-samrådet betyder meget i forhold til et netværk. Jeg har en meget, meget stor udbytte af, at der er nogle medarbejdere og nogle kolleger rundt om tæt på, langt væk, som har en viden, og som jeg kan trække på, og som jeg ved kan give mig den sparring, jeg har brug for. Så netværket er det allervigtigste. Det er det, jeg får. Så man står jo tit i en situation som SSP-medarbejder, hvor du gerne vil svare på nogle ting, men ligesom skal søge noget viden hos andre, hvis du ikke selv har den. Og det jeg bruger SSP-samrådets hjemmeside til mine kollegaer rundt omkring i hele landet, at vi har en vidensbank, som vi kan bruge til specifikke opgaver med unge mennesker. At man kan lidt nogle gange spejle sig i en kommune, der minder om en selv, men faktisk også kigge på nogle andre kommuner og siger, hvad er det, de lykkes med så godt, og hvorfor lykkes de netop så godt med det her? Og så får man en kontakt, og så taler man om det og siger, kan vi mødes om det her? Kan vi sætte os ned, og kan du give mig noget sparring på? Hvad er det, I er gode til? Og det, synes jeg, kvalificerer SSP-arbejdet i hele Danmark, og det er jo netop også det, som SSP-samrådet også er sat i verden for. Det er netop netværk. Så helt konkret i Lejre Kommune, der arbejder vi rigtig meget med alkoholaftaler. Og vi går også meget fint i tråd med det, som Balvi han nævner, at vi skal ned af i forhold til alderen. Altså ikke kun 7. og 8. klasse, nej, vi skal faktisk helt ned til 4. og 5. klasse for at begynde at starte en debat omkring alkohol. Så på den måde har vi, synes jeg, i Lejre Kommune lavet et bredt samarbejde, der fokuserer på, at unge mennesker faktisk skubber deres debut i forhold til alkohol. Så det er bare et af eksemplerne, kan man sige. Ja. SSP-samrådet producerer nogle nyhedsbreve og samler viden på tværs af i kontakt med ministerier og stat og myndighed og har at få samlet det overblik af nye tiltag, rapporteringer og forskningsundersøgelser, der kommer. Og det bliver jo sendt ud via samrådet, så det, de kan give mig i min hverdag, det er, at jeg bliver orienteret, jeg får input, jeg får den viden, jeg skal bruge til også at arbejde videre lokalt i min kommune, hvor jeg er ansat. I dagligdagen står vi over for mange udfordringer, hvor vi anvender vores netværk, altså hvor vi ringer til hinanden eller mødes i forhold til at aftale en eller anden indsats i et eller andet forhold. Det kan være en ung, der altså på det specifikke plan er kommet ud på et skråplan, men det kan også være flere generelle ting i forhold til en enkelt skole eller klasse eller et eller andet, så man ligesom aftaler den dagsorden, der er på programmet, inden vi laver indsats. Altså helt konkret, så har vi lavet en fælles beslutning i vores kreds, via vores kredsråd, hvor borgmester og politidirektørerne sidder, at vi alle sammen skal lave det her koncept, der hedder jeg sej, når jeg siger nej, i 5. klasse. Og der har været drøftelser på de her møde, hvordan og hvorledes vil man indgå i det her, og så er det egentlig blevet en fælles beslutning, så noget vi også kan vidensdele på og samle op rent erfaringsmæssigt, hvad har det egentlig givet af effekt, at vi har stået sammen som kreds og laver det her sammen. Der er sket gennem de sidste 5-8 år, for at hæve den faglige viden og dem også de faglige handlemuligheder. Jeg synes, vi er blevet meget, meget bedre til at handle ud fra
ikke kun mavefornemmelse, men for en eksakt viden. Den faglige sparring for mig, det er at kunne hente den viden, som jeg selv mangler. Lande rundt om i Europa kigger jo på den her underlige størrelse, der vil sige, at hvad er SSP, at jeg kan få noget tværfagligt og seksuelt til at arbejde sammen på den her måde, som det er kendetegnet ved. Der kan du sige, at SSP er en succes. Så, og der er samrådet jo med til at fastholde de fortællinger og de narrativer, der er omkring, hvorfor er det, SSP virker. Og hvorfor er det, vi gør de ting, vi gør? Og hvorfor forsøger vi hele tiden at blive bedre? Og hvorfor vil vi også gerne blande os i debatten? Jamen, jeg synes jo, styrken er det der samlende element, altså den der tværfaglighed, der er mellem kommuner og politi. Og så ser vi jo også nu, at det breder sig til andre instanser som boligforeninger osv. Så jeg synes jo, den sammenhængskraft, der er mellem politi og kommune igennem SSP-netværkene, den er unik. Og vi ser i hvert fald i vores område, som jeg nævnte før, ungeprofilundersøgelsen, er et godt eksempel på, at man udvikler et redskab til fælles brug, både for politi og for SSP i den her indsats. Jeg tror, det relationsarbejde, som det blev lavet rundt omkring i hele landet, det kan ikke undværes. Jeg tror, det vigtigste det er, når det er sådan, at vi tænker kriminalitetsforebyggelse, så skal vi ikke tænke i, hvad kan skolen gøre, hvad kan politiet gøre for sig selv, hvad kan socialforvaltningen gøre for sig selv, men hvad kan vi samlet set gøre i lokalsamfundet? Det er jo ved at løfte sig fra at være en græsrodsbevægelse, som er en meget, meget naturlig del i forhold til en udvikling, fordi det er noget, der opstår nedfra som et behov, til nu at være et organ, SSP-samrådet som et organ i forhold til, at vi kan være med til at påvirke beslutningstagere. Der skal være stadigvæk græsrodsmuligheden i det tætte netværk, men der skal være et SSP-samråd med en viden om, hvad der foregår, så de kan være med til at påvirke politikere. Jeg tænker, at det handler meget om at samle det hele. Nu går vi også imod en skolereform, som har stor fokus på netop, at man skal være dygtigere fagligt, plus at man skal huske dem, som ikke er så dygtige fagligt. Altså, de skal også give os på et andet plan. Og den vigtige ting for mig også, i forhold til det, som fylder rigtig mange steder, det er trivselen. Der skal fokus på trivselen.